Hej, du ligner en, der vil købe 8 kattekillinger for 5 kroner. Du kan bruge alle kattene som bolde, hovedpuder eller dørmåtter. Det er op til dig. Køb den nu på nummer 20 73 52 99. Jeg kan ikke arbejde på de her med kostninger. Jeg skal noget spirit. Tak. Dette får vil August vende stærkt tilbage. Husk nu selv elite vikinger. Hydrocentric still lugter etching for my lord. Prøv fresh bar. Super duper, extremely cleanly, so good. Fresh bar. Den kan bruges til toilettet ekstra Hermen toilet. Den gør det super clean. Den kan også bruges til en super duper date med fyren, jeg mener pigen. Og til en beskidskjort her. Fresh bar. Vi tilbyder også super duper extremely deliverance for you. Hallo? Hej, jeg vil gerne købe noget fresh bar, for det har nemlig gjort mit liv complete. Yes, jeg kommer lige her i morgens. Yes, bye. Du har bestilt fresh bar. Wow, du er hurtig! Fresh bar holder virkelig veldig lover. Super duper fresh bar. Gør dig clean fra to til char. Se på mig, jeg kan følge altid det. Dette får vil August vende stærkt tilbage. Bedre og større end nogensinde før. August sæson 2. Sprødt. Det bliver fucking sprødt. Du er klam. Så kører intro. Intro kører. Hvor kæft, du skal skide, mand. Introen kører ikke. Hans mikrofon. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Den står bare stille. Ellers så kører vi bare direkte uden intro. Vi kører uden intro. Okay, kig på den røde lampe. 3, 2, 1. Hej, og velkommen til Live TV. I dag skal vi have en masse dejlige indslag og nogle fede interviews. Og faktisk så stiller vi direkte om til det ene af interviewsene. Vi har, hvad det hedder, Elite Viking. Elite Vikings, om jeg må bede. Elite Vikings specielt. Ja. Men velkommen i studiet. Elite Vikings specielt. Nå, jamen okay. Ja. Nå, men hvad er det i gang med lige her øjeblik? Det var meget heldigt, vi lige havde tid til at komme i dag, synes jeg. Hvad snakker du om? I har pladet mig om at komme på showet i flere uger. Det var kun fordi jeg stegte flæsk og MC Saft ikke kunne komme på. Kæft. Okay. Første spørgsmål. Hvordan er det går lige nu? Hvad er det i gang med at lave? Jamen, vi har lige skrevet en selvbiografi. I har simpelthen skrevet en bog. Ja. Live altså Viking. I har en YouTube-channel, og så skriver I en livsbiografi. Elite Vikings specielt. Okay, og hvad handler den her bog så om? Jamen, det handler primært om, hvor svært det er for os at være kendte, ikke? Altså, for eksempel, ikke? Så nogle gange, når vi er i byen, ikke? Så kan folk bare mit navn og sådan noget. Og det synes jeg ikke er fedt. Nej, man kan ikke være sig selv længere. Det- Altså, man er jo et ikon for folk. Ja, og man bliver bare træt af maden på Noma, ikke? Præcis. Okay. Ja. Men udover den her bog,
Nej. Men apropos byen. Den har fået gode anmeldelser. Ja. Fuck jeres bog. Den er blevet kaldt genial af vores tid. Eller det siger min mor i hvert fald. Hun kan godt lide den. Hun har læst mange stiler og sådan noget. Hun har hjulpet mig lidt med sådan noget. Okay. Min mor kunne ikke lide. Men apropos. Stop nu. Apropos byen, hvordan går det så med damerne? Det går rigtig godt. Fucking ghetto, der bliver smidt ud af Mikkel, så man kommer med ikke særlig ghetto, man er ikke. Skud til Mikkel! Skud til Mikkel, han har vores back. Ja, så var det den her kop her. Skulle du ikke have din lortekop? Jeg vil gerne have en knussel. Hvad er det, du prøver på en skrive? Tak for det dag. Du har på. Du får en bog. Es war Sommer in der Stadt, du hast mir zugelacht, Veronika. Und was dann mit mir geschah, ich war dem Himmel nach, Veronika. Ja, ihr rotes Haar im Wind, Sommersprossen wie ein Kind, Veronika. Und ich denke noch so oft an die Veronika. Hallo, husk deres mikrofoner! Ja. Hej og velkommen til Veronica. Andet afsnit. Nej. Det er andet afsnit, og vi har bestemt, at vi skal ud og fiske. Ja, og det bliver en konkurrence om at fange de udsatte. Kom med. For helvede. Vikings Presents. Skal vi ikke? Vi skal banke på og høre. Okay, og du... Jeg skifter videre, for jeg ved sådan, det bliver mig til en kæreste. Du må ikke få det. Jeg filmer ikke. Jeg går ud og vi vil ud og rejse to. Yes. Det er en meget smuk historie. Ja. Men det var ikke... Det er simpelthen en psykisk syg kvinde, der har lavet det her skilt. Så... Dejlig stenstrand, vi har hernede, og herude, der kan jeg fornemme, at der vil være nogle rigtig gode fladfisk i dag. Eksempelvis måske nogle rødspætter, nogle isikker og nogle skrubber. Og det er det, vi går efter. Fyr den af. Ja, for satan. De skulle have hørt mig på en bil. Det er her, jeg er fra dem til dem. Det her, det aldrig bliver så roligt, jeg ikke kan redde den hjem. Det her, Jeg kraftede med ulækkert. jeg altid har ret. Det er jeg kører, når jeg kører højeste træk. For jeg er først i feltet, og du ved, jeg bliver ved. Jeg ved, der er en nummer 2, men der er for langt derned. Og det er min hustler-stil. Men altså, det er lige for nu, at Veronicas våddragt, den er sgu ikke helt tæt. Det er lige her. Det er lige der, problemet. Min gode svenske fiskestang, solidt håndværk. Okay, en dårlig fiskestang. Den er ikke godt. Nu kommer det specielle sving, jeg kalder det 380-svinget. Joe! Så står hun der og tror, hun er fucking god. Der er bid. Hvis I kan se det, så der er fandme bid på den her. Hold da ikke. En, der ikke mig. Vi skal altså løse lidt. Du skal ikke bare sidde og grine. Det skal være. Altså prøv at høre. Jeg sidder. Okay, du forfra. kan se, hvordan jeg sidder. Nej, du skal sprede dine ben og sætte dig over en. Det der gør mest ondt. Alt det jeg savner, det du kan bedre til en, der ikke er mig. Ikke er din mere, ikke er din mere.
vi har ikke Filmer lyst du, til eller? at fiske længere. Vi gør på vinkel. Du er en skinka. En skinka. Du er en skinke. Ja, men altså, vi er endnu en gang ved vejs ende. Ja, det er vi altså. Og vi fik ikke fanget noget. Det var noget pikkelort. Det var tæt på. Vi skal ikke bruge sådan, vi skal finde af, og vi skal købe noget makrel, og vi skal hjem, og skal vi bare hjem. Hej hej. Ja. Jeg vil virkelig gerne spørge ham, om han har en bror, der hedder Straussen. Det lyder forvirrende. Det er det ikke. Det er det. Ikke når det er Veronica og Veronica. Jamen det er det. Der er altid styr på det. Så der er ikke nogen, der har inspireret jer? Det er bare Altså, original? nej, det er der faktisk ikke. Altså, vi fik jo faktisk idéen for August, ikke? Det er rigtigt. Og så tænkte vi, så kom de jo ligesom til at lave den før os, og så tænkte vi, så må vi hellere skynde os at lave dem hurtigt efter dem. Fordi nummer 2, det er jo altid, altså, nummer 2, det er jo i orden, men Hvis jeg man, tænkte bare, hvis nu der skulle komme en ekstra, så ville det være super fedt. hvis vi var nummer 3, så ville det jo bare være... Altså, det kan jo ikke passe det der, vel? Nej. Jeg ved ikke, hvad I tænker på. Nej. Uden August har der ikke været noget på Veronica. Jo, det Ja. havde i hvert fald. Altså, vi fortalte jer det først. Det er jo der, I har idéen fra. Nej, det jeg ved ikke, hvor du har det. Sidder du og lyver nu? Det er dårlig information, det der. Jeg synes bare, du er lidt smule dum, faktisk. Jeg synes, det er lidt synd for hele rens, at du sidder og lyver om hovedet. Du skal bare holde din kæft. Altså, du starter med B, prøv at høre. Du starter med A. Ja. Og du har også startet på skolen, da vi startede. Ja. Nej, hov. Det var Mig og Veronica kendte så hinanden i forvejen. Så I er simpelthen... Ej, vil du holde op? Noget pis? Det er da ikke noget pis. Hvad laver I? Du lukker bare. Vi ødelægger Du er showet. ikke på lige nu. Vel? Nej. Hvorfor kan I ikke vente til det, jeres tur? Så bare luk røven, det gør. Nej, okay. Det gider ikke det her. Vi stiller bare videre til næste indslag. Det er fandme for forvirrende det her. Er det Rend mig. ikke Smut! Ud! Ud! Okay. Ud! Skrid! Men så er det jo godt, at vi har et meget spændende og nyt indslag, som simpelthen vil overskygge Veronica og August på alle måder. Og det vil vi simpelthen sætte på nu. Go! Lige været ude og optage, og vi lige se Katrines hund om bag Atlas og Sirius.
Og det her, det er David og David. Velkommen til det første afsnit af David og David. Klokken er præcis 12, og det her, det er Rans by Night. Og det bliver godt. Er du klar, David? Det er i hvert fald David. Penge jeg har, de kriminelle. Og alle de kort jeg har, de kriminelle. Og den store lejlighed jeg har, det kriminelle. Det her, det er Rensers Minde Efterskole. Og det er nat. Og det her, det burde vi egentlig ikke gøre. Fordi det er pisfarligt. Det er pisfarligt, det her. Pisfarligt, men forstår du? Der er fandme farlige lærer her. Katrine gør, hun er fucking farlig. Forstår du? Vi bliver smidt ud. Vi bliver smidt ud af skolen, hvis vi gør det her. Men vi er ligeglade. Og fordi vi er sådan nogle rebellions her i aften, så har vi altså valgt at tage en gave med til vores dejlige natlærer Celine. Fordi hun er altså bare en dejlig dame. Hun er virkelig dejlig. Det er hun. Hun er en god kontaktlærer. For jeg er kriminel, og alle dem på Saxons, de siger, jeg er kriminel. Og alle dem på gaden, de siger, jeg er kriminel. Og alle dem på Robert, de siger, jeg er kriminel. Og alle dem ind til festen, siger, jeg er kriminel. For når jeg kommer ind i dansen, skal du se, ham der klumpen ryger. Kære natlærer, her er en cola fra dine dejlige elever. Og sov godt. Sov godt, natlærer. Nå, nu er vi ude og kigge lidt på de forskellige afdelinger. Vi går videre. Og alle dem på gaden, de siger, jeg er kriminel. Vi står nu her på Himalaya. Og alle pigerne, de vil have en kriminel, jeg er kriminel. Jeg er kriminel, jeg er kriminel. Jeg er kriminel, jeg er kriminel. Og ham der Topcon, han siger, jeg er kriminel. Og ham der Ruffy, han siger, jeg er kriminel. Det var så Himalaya. Vi elsker jer stadig. For når jeg kommer ind i dansen, skal du se, ham der klumpen ryger flere pinde end du ved. Han står på det dansegulv, han ved hvad der skal ske. Han kigger på de mennesker, der tror det er så vigtigt. For hele livet har klumpen været en slem dreng. Det startede med lidt backing, men så tog det overhånd. Han tog CD'er, og han tog kassettebånd. De er nede i tasken eller... Det er seriøst. Det er fordi, jeg har beefet med banden. At lave røveri. Alle mine drenge, de er klar, det er fordi de ved at pengene, de gør damer liderlige. Vi står herude ved Gunnar. Og det her, det er skolens mest populære rygested, fordi det... Og det sikreste. Fordi det er lige i midten af det hele. Og lærerne havde ikke set den komme. Aldrig. Og alle pigerne, de vil have en kriminel. Nu har vi forladt skolens område. Og vi er på vej ned for at få en aftendukker. På rutinen. Og det bliver piskoldt. Det bliver fucking koldt. Nu er vi fandme kommet til Rensers Minde Strand, og nu skal vi ud og bade. Nu er det fandme blevet tid til en natbade. Det bliver fucking koldt. Sygt koldt. Det er ikke engang sjovt det her. Jeg er fucking depressivt. Vi tager en Baywatch. Det er det rene Baywatch, det her. Så der er ikke noget at sige. Okay, vi tager den. Wolfpack. Wolfpacken. 3, 2, 1. Fuck, man, en krammer to sammen. En krammer to sammen. Hvor er det koldt. Hvor er det koldt. Jeg kan ikke føle, jeg kan ikke mærke min fødder. Jeg er på min håndklæde. Jeg dør for helvede. Det er faktisk ikke så slemt. Det er fucking slemt. Og mine fødder. Jamen, jeg prøver, jeg aldrig nogensinde haft så fucking ondt i mine fødder før. Skulle da overdrevet. Hvor er det fucking... Au. Hvor er det fucking sygt, jeg kan ikke mærke den. Hvor er det Jeg kan koldt. ikke mærke mine fødder, hvor gør det fucking ondt. Det er foodgasm, det her. Det er foodgasm. Fuck, man har en dejlig følelse i kroppen lige nu. Ja, jeg har det også fucking dejligt. Bortset fra fødderne. Det er sådan varmere luften her. Ja, jeg synes også, det er Luften den er sådan blevet varm. Fucking varm nu.
Vi siger tak herfra. Og vi ses. Vi ses. Vi ses. Til næste afsnit. Vi skal nok finde på noget, der har været lige så godt. Mindst lige så godt, ikke? Der bliver mindst lige så godt. Jeg er kriminel, jeg er kriminel, jeg er kriminel, jeg er kriminel. Vi er på. Ja, det var alt vi havde i dag. I må undskylde de fucked up kameravinkler. Det er August, der har valgt at overtage studiet. Hvad for det skal jeg kigge i? Jeg føler mig utilpas. Nej, men det var alt hvad vi havde for i dag i Livesvæg. Jeg håber I har nydt det og synes det var sjovt. Og vi ses igen om 2 uger. Please, let me wait, chill.